glæder mig mega meget, så der vil jeg lave en lille YouTube-video. I skal lige se noget sjovt. Se, der er 2 andre nu. Også noget på iPad'en. Vi er på hovedet, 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 vi er på hovedet. Hvad er det? Men hvad hedder det? Se, jeg bart. Mine sko, mine ting, og der er og ikke så meget andet. Jeg overvejer faktisk at købe et Avatar-spil. I ved, de der blå væsener. Hvad? Det er min lille søster. Men jeg overvejer at købe et Avatar-spil. Det med de blå væsener, og så skal jeg lave nogle videoer med det. Eller, jeg er ikke sikker på at komme til at lave nogle videoer, men så kommer jeg i hvert fald til at spille det. Nej. Jeg har købt Batman Arkham City, og det skal jeg snart lave nogle videoer med. Og det var bare et lille info, så vi ses.